I dette indslag besøger vi den kendte danske kunstmaler Inge Hørup, som bor i Sydfrankrig. Som så mange blev hun ramt af coronakrisen. Hun fortæller her om kærlighed til livet, kunsten og naturen. I midt marts 2020, der fik jeg, ligesom tror jeg alle mulige andre mennesker, altså simpelthen et chok. Og fra at være fuldstændig i gang med forskellige udstillinger, som jeg glædede mig til rigtig meget, det gør jeg altid til at lave mine udstillinger, så blev vi bare lukket ned alle sammen, og vi måtte jo ikke her i Frankrig bevæge os 10 km væk fra vores hjem. Hvad gør en kunstmaler, når man ikke kan udstille ens malerier? Alle mine udstillinger, de blev simpelthen aflyst. Jeg, ligesom alle mulige andre energiske mennesker, vi blev simpelthen sat på pause. Og det er meget, meget svært at blive sat på pause. Heldigvis så har vi en stor have, så jeg gik ud i haven. Og så tænkte jeg, hvad handler det her om? Og jeg havde stærke fornemmelser af, at jamen, måske bliver vores liv fuldstændig anderledes fra nu af. Måske skal vi til at leve på en helt anden måde. Går vi til grunde som mennesker? Er det en udryddelse af menneskeheden? Hvad sker der lige nu? Og så rodede jeg rundt i haven og skar ned og gjorde ved. Og så har jeg nogle rigtig skønne og søde venner, nogle vildsvin, som kom tættere og tættere på. Og efter få dage ude i min have, der havde jeg vildsvin 1 meter fra mig med grislinge. Og det var bare en kæmpe tryghed, at vi gik og rode derude i haven sammen. Min mand og jeg, vi er ved at lægge vores liv om, og det er absolut på grund af coronaen. Vi bor et stort sted med masse natur, og vi er ved at købe et lille bitte byhus i St. Paul de Vence, en kunstnerlandsby tæt på her i Sydfrankrig, hvor vi ellers bor. Nu er det store hus sat til salg, men Inge Hørup vil aldrig slippe kunsten. Faktisk er det maleri bag Inge i dette indslag malet her i juni måned. Jeg vil gerne fortsætte med at arbejde med kunst rigtig, rigtig meget. Vi vil også gerne gå i bjergen, og vi vil også gerne ud og sejle og snorkle. Og, vi vil først og fremmest rigtig gerne se en masse skønne mennesker omkring os. Jamen, jeg tror, vi alle sammen, om det er kunstnere eller ikke kunstnere, jeg tror, vi alle sammen, vi er i et helt nyt hop. Jeg havde en fornemmelse med coronaen, at der var rigtig meget, vi var nødt til at sige farvel til. Og måske var vi ved at blive udryddet. Det var sådan min tanke, da vi startede. Vi skal nok være mere bevidste i vores hverdag, og ikke bare skøjte derudad med arbejde, og så finde ud af at bruge det liv, vi har, så godt vi kan.